Ja, hallo. Jeg vil godt være indsamler. Jeg kommer fra Gentoften. Ja, okay, super. Ja, hej. Jeg vil give nogle penge til de fattige børn i Afrika. Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige hente dem. Værsgo. Tak for det. Så lidt. Nej. Hvad har du så samlet ind? 300, hvad med dig? Jeg har kun samlet 150 ind. Nå, hvor meget har du så samlet ind nu? 500. Nej, jeg har samlet 700, men vi kan bare gå sammen.